Hej sammen og velkommen til den her video. Vi vil gerne lave en sommerstab, hvor vi siger de ting, vi elsker at bruge sådan forår, efterår, sommer, vinter og sådan videre. Og ja, så vil vi bare se at komme i gang. Ja, jeg starter. Jeg bruger meget sprøjtedeo, fordi om sommeren, der bruger jeg ikke parfume. Og jeg starter lige med den her. En Rexona, tror jeg nok, man udtaler det, den er fra Bilka. Og den dufter rigtig, rigtig godt. Der står godt nok, at den ikke dufter af noget, men det gør den. Og jeg kan ikke lige huske, hvad den har kostet, men den er i hvert fald rigtig, rigtig god. Og så er det den her, en hummeldeo, sprøjtedeo. Den dufter af blomster. Flowers står der her på. Den er også rigtig, rigtig god. Den ved jeg ikke lige, hvor jeg har fået henne. Den er i hvert fald rigtig, rigtig god. Ja. Og så vil jeg gå til min rensevaske. Den er til alle hudtyper, og jeg elsker den. Og jeg aner ikke, hvad den dufter af. Men den dufter af et eller andet. Og den plejer ens hud, så ja. Den er bare sygt god. Og ja. Den ser sådan nogenlunde sådan ud. Så ja. Ja, så vil jeg gå til min læbepomader. Fordi om sommeren, der har jeg lidt tørre læber. Og jeg bruger tit den her Nivea Lip Butter Raspberry Rosé. Ja, den er rigtig, rigtig god. Den har jeg købt i Matas til 30 kroner. Og så bruger jeg rigtig meget min Eos med mint duft smag. Den er også rigtig, rigtig god. Og den bruger jeg rigtig meget begge to. Ja, de er bare rigtig, rigtig gode. Og så vil jeg gå til min håndcreme med Vaseline, og jeg har købt den i Matas. Og jeg mener, den kostede 80 kroner, mener jeg. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror. Og den duft. Jeg synes, den dufter sådan af hindbær. Sådan noget specielt hindbærduft. Den dufter i hvert fald godt. Ja, det gør den. Rigtig godt. Og jeg elsker den. Og ja. Ja. Så vil jeg gå til elektronik. Min iPad, sorte iPad. En iPad 2, tror jeg nok. Jo. Og så min telefon, iPhone. Cover. Dem bruger jeg rigtig, rigtig meget, fordi ja, de er bare dem Instagrammer man og YouTuber og ja, alt sådan noget. Og telefon, den kan man jo ikke leve uden, eller det kan jeg ikke. Og ja, den bruger jeg i hvert fald bare rigtig, rigtig meget, og det er jeg også rigtig glad for. Ja. Og så vil jeg også gå til min deo. Og den første, den her Rexona. Ja. Og ja. Og de skriver også, at den ikke dufter af noget. Nu skal jeg snart jeg skal have en ny. Og ja, de siger godt, at den ikke dufter af noget, men det gør den altså. Det er vi meget enige om. Ja. Hvad dufter den overhovedet? Jeg ved ikke, hvad den dufter af ordentligt. Den dufter af et eller andet i hvert fald. Et eller andet godt. Og min er købt i Bilka, ligesom hendes. Ja. Og så er den her Soft and Grinchel. Og den har jeg snakket mere tilbage af, og det er rigtig træt af, fordi jeg elsker den. Og jeg kan simpelthen ikke huske, hvor jeg købte den henne. Og det er bare sygt træt af. Og den dufter af rosa vanilje. Og jeg elsker den. Og ja, jeg elsker den. Ja, så vil jeg gå til min første. Dem kender I nok godt. Ja, der ser med. De er i hvert fald rigtig populære. Jeg har meget tykt hår, så jeg plejer at bruge en almindelig børste først. Og så bruge den her bagefter, fordi jeg synes, den blødgør ens hår rigtig meget. Jeg kan ikke finde ud af at udtale, hvad den hedder, men det ved I nok godt. Og jeg vil anbefale den til tyndt hår. Fordi at i hvert fald ikke til tykt hår. Men den er pink her, og så den lilla her om bagpå. Og ja, jeg er rigtig, rigtig glad for den. Jeg ved ikke lige, hvor jeg har fået den. Men jeg har i hvert fald fået den af min mor. Ja, den er i hvert fald rigtig, rigtig dejlig. Og så vil jeg også gå til min læbepomade, og jeg har fire babylips, en Eos og en Labello. Og den jeg bruger rigtig meget, det er min Eos, og jeg er så træt af, at jeg kan simpelthen ikke finde den derhjemme. Men jeg lever videre. Ja, og den her, den dufter af hindbær. Og den ser
sådan her ud. Og ja, den dufter så godt. Og så er det min anden Baby Lips. Det er den her med Cherry Me. Og jeg elsker den. Og så er det min Baby Lips Sweet Mint. Og først brød jeg mig overhovedet ikke om mint. Det ved Natasja godt. Men nu begynder jeg virkelig at elske den, når jeg har vendt mig til duften. Ja, så vil jeg gå til min LD1 ansigtsrens. Den bruger jeg også rigtig, rigtig meget her om sommeren. Jeg bruger den sådan set altid, men den stimulerer din hud, og den giver den også rigtig, rigtig meget fugt. Det her det godt nok lige ny en, så jeg har godt nok ikke lige brugt så meget af den nu. Men ja, den er fra Matas, og jeg mener, den kostede... Jeg kan ikke huske, hvad den kostede, den her. Men den er i hvert fald rigtig, rigtig god. Ja. Jeg tror, den koster 80. Ikke 80 kroner. Jeg ved det, jeg kan ikke huske det. Nå. Men så vil jeg gå til mine nejlakker. Og nu vil jeg lige vise en af jer. Det er den her. Den er sådan en turkisfarve, og jeg elsker den. Og børsten ser sådan her. Og den er bare sygt god, men hvis det er, så synes jeg bare, den er rigtig flot på min negle. Og hvis man vil rigtig, rigtig meget have, man kan se den, så skal man ikke cykle af. Men den er i hvert fald pissepæn, og det er ingen problemer med at lægge den på min negle i hvert fald. Og så har jeg sådan 3 andre slags. Det er den her rigtig pæne græsgrøn, kalder jeg den. Og så er det min blå, vil jeg kalde den. Og jeg synes bare, den er mega flot. Og jeg fik den af min far. Og så har jeg fået den her. Den er sådan en lille lyserød, vil jeg kalde den. Vi kalder den sådan. Og ja, den elsker jeg bare. Ja, så vil jeg gå til min håndcreme fra The Body Shop. Og den butik, The Body Shop, kender I nok godt, der ser med. Den er i hvert fald rigtig, rigtig populær. Og det her, det er en håndcreme med kokosduft. Og ja, den er rigtig, rigtig god. Og selvom man vasker hænderne, så bliver den siddende. Altså dufter ens hænder stadigvæk. Og den er bare vildt, vildt god. Ja. Og så er det min balsam spray fra Matas, mener jeg. Og den dufter ikke rigtig noget sådan helt vildt meget. Nej. Men den er uden parfume. Ja, den er uden parfume og uden farve. Så det er ikke sådan, der kommer farve i ens hår. Og ja, den elsker jeg bare, fordi jeg får mega blødt hår. Og man kan gøre det, selvom man har vådt hår og tørt hår. Det står set fuldstændig lige meget, står der på den. Ja. Og der står det er ikke noget, der skal skylles ud. Det er bare noget, der skal blive siddende i håret. Ja, så vil jeg gå til mine solbriller. Der er sommer, og jeg tror ikke, der er nogen, der kan leve uden solbriller om sommeren. Dem her, de er fra Tiger. Nogle siger Tiger, men jeg siger Tiger. De koster vist 30 kroner. Og de er i nogle rigtig, rigtig flotte sommerfarver. Lilla, grøn, lyserød, rød. Bare, og så de fundet blomster. De er helt vildt gode. Ja. Så vil jeg gå til min mascara. Og ja, det er ikke sådan, det er noget, jeg bruger i skolen. Sådan. Nej, det er ikke det. Gør jeg ikke endnu. Men ja, men nogle gange kan jeg godt finde på at tage den på derhjemme og sådan. Og børsten så sådan her ud. Nu skal jeg vise den. Den er godt nok ikke så stor. Men jeg elsker små børster og store børster. Men jeg synes bare, at den er rigtig god. Og den er sådan guldfarvet. Og jeg har købt den i Matas. Og ja. Ja. Så vil jeg også gå til min mascara. Sidst men ikke mindst min mascara fra H&M. Jeg bruger heller ikke mascara i skolen. Men hvis man skulle til en eller anden fest, skolefest, et eller andet, så kan man godt tage noget på. Så skal det bare ikke være så vildt. Men jeg har mange mascara, men den her, den bruger jeg mest om sommeren. Og den er fra H&M, hvis jeg ikke lige har sagt det. Og børsten har I vist set. Jeg skal lige se den igen. Den er i hvert fald bare lidt tynd. Jeg har tykkere tynde, men den tynde bruger jeg mest om sommeren. Ja, jeg tror, det var det hele. Og så vil jeg gå til mine solbriller. Og dem har jeg fået af min far, og de ser sådan her ud. Det er sådan lidt, jeg synes, de er lidt sjove, men jeg elsker dem i hvert fald, og de ser sådan her ud på. Og jeg elsker dem. Ja, jeg tror, at det var det hele. Ja,
Og, Det var i hvert fald vores sommermust-tab. ja, og husk at like, abonnere og skrive videoforslag ned i kommentaren. Vi håber, I kan lide vores nye YouTube-kanal. Vi kan i hvert fald rigtig godt lide at lægge videoer ud og være sammen og lave alle de der videoer. Ja. Og hvis der er nogen, der synes, vi efterligner deres videoer, så er det slet ikke det, vi er ude på eller noget. Vi efterligner ikke, vi finder på.